I dag står vi foran Storcenter Nord, hvor vi får folk til at røre sig lidt for at vise, at al motion ikke behøver at foregå i fitnesscenteret. Hej med dig. Er du klar på at røre dig lidt? Nu tager vi lige et par omgange her i svingdøren for at få pulsen lidt op og få dagens program. Man skal have 30 minutter motion om dagen, du er også klar over det? 30 minutter, det er ingenting. Det behøver ikke være i fitnesscenteret. Du skal bare lige tage trappen nogle gange, og nogle gange bare lige tage et par ekstra omgange i svingdøren. Og virkelig bare lige få pulsen en lille smule op. Det var det. Mange tak for at deltage. Og har du overvejet, at du ikke kunne tage trappen bare lige for at få det sidste motion for i dag? Du må have en god dag. Det gik sgu da meget godt. Skal vi ikke lige tage en mere? Nu så jeg 2 rulletrapper, og det kommer ikke så meget motion af. Så nu er klar for lige at tage et par hurtige runder herinde, bare lige for at få den op en gang skyld. Ja, så du kan også se, at du har sådan en pose med der. Ja. Det synes jeg vil være en god idé, også man kan inddrage det til træning. Det er bare en hverdagsting, man lige kan nå at løfte lidt med armen der også. Kom så, det ser virkelig godt ud det der. Fremragende, det føles mærkeligt hjælp på de der arme, men sveder også lidt. Ja, det er virkelig godt. Bare så lidt gang.